IFLA. Det er der, vi er. Singapore. Igen møder vi mange nationaliteter. 140 lande er repræsenteret. Og det er klart, vi kan ikke nå alle sessioner, men vi er flere og dækker det meget fint. Jeg har selv været inde til en lille session omkring Haiti. Haiti, som jo var udsat for jordskælv og som skal genopbygge biblioteket. Det var meget, meget spændende. Også den måde, de gjorde det på med frivillige og med få midler. Men befolkningen og menneskene på Haiti var med til at bygge biblioteket, og det viser styrken om biblioteket. En anden session, det var børne- og unge-sessionen, som jeg var ude til på det største folkebibliotek her i Singapore. En rigtig spændende, hvor nye trends inden for den verden om, hvordan børn og unge skal involveres og reagere på involveringen, og hvordan bibliotekerne skal indrette sig. Så jeg synes, vi får rigtig meget internationalt ud af det her.